Hvad kan jeg få for det her? For det her? Ja. Der er jo ikke noget her. Kan jeg godt få lidt? Få lidt? Skal jeg noget? Du ved, det er ham, det går ud over, ikke? Hvis du får godt. Hvad er det her? Ja. Må jeg lige se, ikke? Det kommer ind på så meget. Du må tage dig en skid mere! Din gamle gæt. Det er din. Det gør noget, så. Jeg kan godt hjælpe mig.